Velkommen til Er det sandt? Det er sommeren 1945. Europa ligger i stilhed efter Hitlers fald, men i øst raser krigen videre. I Stillehavet kæmper Japan stadig i en blodig kamp mod fremstormende allierede tropper. Så rammer atombomberne i Hiroshima og Nagasaki, og den 15. august brydes tavsheden. Kejseren taler. Japan overgiver sig. Aktiemagterne er knust, og 2. verdenskrig er forbi. Men er det hele sandheden? Var krigen slut? For at få hele svaret, må jeg tage dig med ned til junglen. En jungle, hvor en mand gemte sig, bevæbnet, sulten og overbevist om, at verden stadig var i krig. Findes der mennesker, der kan være så loyale, at de fortsætter kampen, selv 30 år efter, at alle andre har lagt våbnene? Det gjorde der. Hans navn var Hiro Onoda, og hans historie lyder som fiktion, men det her, det er sandt. Onoda blev født i Japan i 1922. Han voksede op i en tid, hvor ære og pligt stod over alt andet. Som ung mand blev han uddannet til efterretningsofficer, trænet til overlevelse alene, til at bevæge sig lydløst og til at følge ordre uden at stille spørgsmål. I december 1944 fik han sin mission. Han skulle sendes til den lille ø Lubang syd for Manila i Filippinerne. Hans overordnede sagde: udfør sabotage mod fjenden, ødelæg havne, brænd forsyninger. Overgiv dig aldrig, uanset hvor lang tid det tager. Vi kommer tilbage efter dig. Onoda bukkede, greb sit gevær og forsvandt ind i junglen. Han var 22 år gammel. Kort tid efter gik amerikanerne i land på Lubang. De fleste japanske soldater døde. Resten overgav sig. Men Onoda og 3 andre, Shimada, Kosuka og Akatsu, gemte sig i bjergene. De ventede på ordre. De ventede på forstærkning. De ventede og ventede. Men mens de lå i skjul, blev der kastet 2 atombomber over Japan. Kejseren talte til folket for første gang og bekendtgjorde landets overgivelse. For resten af verden var krigen slut. Men i Lubangs jungle, langt fra radioer og byer, levede 4 mænd videre i en tid, der var stoppet i 1945. Da de så fly smide løbesedler med beskeden "Krigen er forbi, vend hjem", rystede Onoda på hovedet. "Det er løgn", sagde han. "Det er fjendens trick. Vi kæmper videre." Og sådan fortsatte deres krig mod et spøgelse. De lavede patruljer om natten, snigende gennem det tætte krat. De skrev rapporter i små notesbøger, som om nogen stadig læste dem. De reparerede deres uniformer med palmefibre, pudsede deres rifler og jagede vilde dyr med samme alvor, som hvis de var fjender. Når de så lys fra landsbyer, troede de, det var amerikanske soldater. De skød efter folk, stjal mad og gemte sig igen. En nat blev de opdaget. Kugler fløj gennem mørket, og Shimada, en af hans mænd, blev ramt. Onoda bar ham gennem regnen, dækkede ham med blade og skrev i sin rapport: "Men Shimada faldt i kamp. Missionen fortsætter." Han troede virkelig, det var en krig. Og på sin måde, så var det det. En krig mod ensomhed, mod tid og mod virkeligheden selv. Efter nogle år overgav Akatsu sig. Onoda kaldte ham et forræder. Senere blev Kosuka skudt af filippinsk politi under et sammenstød i 1972. Der stod Onoda alene, 28 år efter sin udstationering. Forestil dig at vågne hver morgen i en verden, du ikke længere forstår. Fly, han aldrig havde set før, brummede over himlen.
Landmænd gik i moderne tøj, men han troede, det var forklædte agenter. Han skrev stadig notater. Fjenden er aktiv i området. Jeg afventer ordre. Han lavede sine daglige runder med militær præcision. Stå op ved solopgang. Rengør våben. Spejt. Rapporter. Skjul dig ved middag. Han gemte sig, når han hørte stemmer. For ham var verden stadig farlig. Han troede, at Japan stadig kæmpede, og at de bare havde glemt ham et øjeblik. Og sådan gik årene. 1950 blev til 1960. Mennesket nåede månen, og dybt inde i Lubangs jungle patruljerede en japansk soldat stadig med et gammelt gevær og en rusten bajonet. I 1974, næsten 30 år efter krigens slutning, rejste en ung japaner, Norio Suzuki, ud i verden. Han havde sagt til sine venner: Jeg vil finde 3 ting. En panda, en snemand og soldaten Hiro Onoda. Alle lo af ham, men Norio mente det. Han sejlede til Filippinerne, gik ind i junglen og kaldte: Onoda-san, kejseren er stolt af dig. Kom hjem. Efter flere dage stod Onoda pludselig foran ham, mager med skæg og en falmet uniform. Han sigtede på ham med sit gevær, men han så en landsmand og lod langsomt sit gevær sænke. De talte sammen i timevis. Norio viste ham billeder fra aviser, fra Tokyo, fra den moderne verden. Men Onoda rystede på hovedet. Jeg har mine ordre. Jeg overgiver mig ikke uden tilladelse fra min overordnede. Og så skete noget utroligt. Hjemme i Japan fandt man faktisk hans gamle kommandant, major Taniguchi, som nu arbejdede i en boghandel. Han fik støvet sin uniform af, fløj til Filippinerne og vandrede ind i junglen for at finde sin gamle underordnede. Da Onoda så ham, gjorde han honør. Taniguchi sagde stille: Onoda, kejseren har beordret, at alle tropper skal nedlægge våbnene. Japan har tabt. Du har udført din pligt. Missionen er afsluttet. Der gik et langt øjeblik. Så langsomt tog Onoda sin riffel frem, tørrede piben af, tog magasinet ud og lagde det i hænderne på sin kommandant. Han bøjede hovedet. Hans krig var endelig slut. Onoda vendte hjem til Japan som en levende legende. 10.000vis mødte ham i lufthavnen og på gaderne. Men verden var ikke den, han havde forladt. Nu var Japan moderne, og ikke som han kendte det fra før han tog afsted. Han sagde: Jeg er ked af, at jeg ikke kunne gøre mere for kejseren. Senere flyttede han til Brasilien og levede som kvægfarmer. Men han vendte igen tilbage til Japan som gammel mand, hvor han arbejdede i ungdomslejre og underviste de unge i disciplin og overlevelse i naturen. Han døde i 2014, 91 år gammel. Men i historien lever han videre som symbolet på, hvor langt loyalitet og pligt kan drive et menneske. Så næste gang nogen siger, at man skal stå ved sine løfter, så husk Hiro Onoda. Manden, der kæmpede videre i næsten 30 år. Ikke fordi han var fanatisk, men fordi han troede på noget større end sig selv. Og ja, det er sandt. Nogle gange kan virkeligheden overgå fantasien.